Godmorgen derude. Denne dejlige onsdag. Klokkerne ringer, og vi går snart i gang med morgensang.
En af mine præstebekendte, hun har sådan dagligt lagt et billede ud på Facebook af en lille solsorgerede. Først med fire æg, så med fire bitte små fugle, og nu er de så småt begyndt at flyve fra reden. Derfor så skal vi synge nummer 748. Nu vågne alle hos fuglesmå, og vi står op, når vi synger. Hvis man kort skal sige, hvad der er evangeliet, kan det siges med disse få ord fra lignelsen om den store festmåltid. Der er stadig plads. Der er plads til jer i Guds rige. Jeg går bort for at gøre plads rede for jer, siger Jesus i Johannes evangeliet, kapitel 14, vers 2. Det er det, som var hele Jesu opgave, at skabe en plads i himmelen til os. At bane vejen for os til himlen. At åbne døren til Guds rige for enhver, som tror. Det glædelige budskab er, at der er reserveret en plads til os i Guds rige. Ingen er udelukket. Alle er inviteret til at deltage i den store fest i Guds rige. Og der er stadig pladser. Helt i modsætning til vores almindelige erfaring. Her er vi så vant til, at pladserne de slipper op. Der er ikke flere pladser. Alt er optaget.
lokalet er reserveret til et andet selskab, osv. Men Guds rige er et sted, hvor der hele tiden er ekstra plads. Det er det store og glædelige, som Jesus fortæller i lignelsen om det store gæstebud. Der er rummelighed, som er ud over alle grænser, og som tjenerne forbavset, ja næsten fortvivlet, konstaterer, der er stadig plads. Men lignelsen rummer også et alvor, der ikke er til at tage fejl af. For den gode plads skyldes, at de forskellige først inviterede ikke tog imod invitationen. Hver især har de undskyldninger. De er travlt, er optaget med hver deres nyttige og uopsættelige gøremål. Der er ikke noget, der er ligegyldigt, men de går bare glip af festen. Det er nærliggende at sammenligne disse undskyldninger med det stressede og forjærede liv, som præger mange af os i dag. Vi har alt muligt vigtigt og nyttigt for, men midt i jæret glemmer vi det egentlig. I stedet siver livet stille og roligt bort mellem fingrene på os. Er vi dem, der tager imod, eller er vi dem, der undskylder sig? Hvis vi ikke synes, at det passer på nogle af de to grupper, er der faktisk også en tredje mulighed. Der er en biperson i lignelsen, som hverken siger ja eller nej til invitationen. Og det er tjeneren. Det er ham, som går frem og tilbage mellem herre og det indbudte, og som bare lever i glæde og forundring over, at der mærkeligt nok stadig er plads. Og lad os bede sammen. Herre, vi takker dig for, at du kalder os til at tage del i dit riges fest og glæde. Vi beder dig, gør os fri, så vi slipper alt det, der hindrer os i at følge dig. Nød os, så vi gerne kommer til dig, selv når det koster os noget, som vi har kært. Giv os lyst og kraft til at gå i dit spor, styrke til at bære det, vi skal, og villighed til at kalde alle verdens vidne ind til dit bord. Og hør os alle, når vi i kor beder Fader vor. Fader vor, du som er i himlen, hellige vorte dit navn, komme dit rige, ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og så skal vi synge den næste salme, og det er 379. Og hvis der er nogen, der kan sige mig, hvad den hedder, før jeg husker det, jeg glemmer det. Der er en vej, som verden ikke kender. 379.
og bevare dig. Herre, lad sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herre, løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Tak fordi I kiggede med.